Goddag alle sammen, Brisa her. Velkommen til endnu en video her på YouTube-kanalen. I dag, der er jeg en tur i Jylland, det vil sige den her weekend, der skal jeg være i Jylland. Jeg er hjemme og besøge mine forældre, men det jeg rent faktisk skal, det er selvfølgelig at besøge mine forældre, men jeg skal lave et show i Haderslev. For ja, det skal I nok høre lidt mere om senere. Men jeg vil lave en lille vlog hernede fra mit besøg i Jylland her i weekend hos mine forældre. Og så må vi se, hvad jeg kan finde på. Men det første vi skal, ved I hvad det er? Det er, jeg skal op og banke min far i FIFA. Min far, han elsker FIFA. Han spiller ikke mere FIFA, end jeg gør, men han elsker FIFA mere, end jeg gør. Han elsker at spille, så når jeg er hjemme, så er det godt, når jeg har PlayStation med, fordi så vil han spille FIFA hele tiden. Men jeg kommer ikke til at se hele kampen. Jeg kommer ikke til at filme på den måde. Men lad os lige gå op og møde min far, og så banker jeg ham lige FIFA, forhåbentlig. Hvad er du gang i, Wayne? Er du klar? Nej. Er du klar, det er på tæsk? Et minut, Per. 1-0. Ja. Nu skal du tage hele kampen for dig. Tilfreds, Per? Ja, faktisk. Jeg ved ikke, om du er tilfreds. Før 3, nu står 3-2, så... Jeg er godt tilfreds. 7-3. Final whistle. Så er jeg kommet ud i bilen her, hvor jeg... skal ud til det sted, hvor jeg skal lave et show her senere, hvor jeg skal vise en masse tricks. Der skulle gerne komme omkring 1000 børn, tror jeg, har jeg hørt. Så jeg får en mikrofon i hånden og skal stå og lege med min fodbold i 10 minutters tid, hvor jeg skal vise alle de unge en masse tricks. Men jeg skal derud nu. Jeg skal ikke lave showet nu. Det er fordi, det er oppe på sådan noget scene og et eller andet værk, så jeg skal lige ud og se, hvad det er, jeg går ind til her senere. Det er først i aften, jeg skal lave showet, så nu skal jeg derud. Og så lige se det andet, så jeg lige kan have en idé om, hvad jeg kan gøre. Og så skal jeg ud og lave showet senere i aften. Jeg ved ikke, om vi kommer til at se showet, noget af det her på. Det må jeg lige se, om jeg kan få filmet noget. Men nu er vi i hvert fald på vej derud til Haderslev Idrætscenter, er det faktisk. Det skal siges, børnene de ved faktisk ikke, at jeg kommer. Så det er faktisk en hemmelighed. En surprise. Say the word. Så er jeg næsten ankommet. Haderslev Idrætscenter ligger faktisk derude, hvor Sønderjyske de spiller fodbold, så det er faktisk lidt sjovt at komme herude, for jeg har spillet herude i mine ungdomsår. Så det er faktisk lidt sjovt at komme tilbage hertil, for jeg er her ikke så tit. Så hver eneste gang jeg kommer, så er der lavet noget nyt herude. Det er meget sjovt at se. Det er altid sjovt at se nogle af de steder, hvor man har været rigtig meget før. Jeg var jo herude hver evig eneste dag. Så er jeg kommet herind, inde bagved her, på den scene her i aften. Der bliver lyset slukket, spotlight på. Skal op og lave nogle tricks. Nå, jeg smutter ud igen. Jeg var derinde før, jeg var på scenen før, men lige pludselig skulle der være noget andet. Så der kom en masse, som ikke måtte se mig, så jeg var nødt til at skynde mig ud herfra. Men jeg glæder til senere, for der bliver lyset slukket herinde. Så skal jeg på scenen optræde foran 1000 mennesker med min skide runde fodbold. Jeg håber, de er klar, for det blæser, man. Kan I høre det? Kan I høre det? Jeg tror, jeg løber. Jeg løber hen til bilen nu. Jeg skal hente den. Så er jeg tilbage i bilen på vej tilbage igen. Det blev lige et kort ophold. Jeg skulle bare lige se, hvordan scenen var og hvordan vi ligesom gjorde det. Så jeg har fri tøjle, det vil sige, at jeg kan gøre lige præcis, hvad jeg har lyst til. Det bliver rigtig spændende og lidt anderledes, end hvad jeg normalt laver. For jeg kommer ind til sådan en Eye of the Tiger-sang, det vil sige sådan en rigtig boksesang. Og så skal jeg forestille en anden, det vil sige, at jeg får en hættetrøje på, og der er ikke særlig meget lys derinde. Så jeg tænker, at det bliver udfordrende, når der ikke er så meget lys. Det kan også være, at jeg kan få lov til. Det kan jeg godt. Jeg kan godt få lov til at få hele lyset tændt, men lad os se, hvad vi kan finde på senere. Så pointen er, at det er en anden, der står derinde først og siger, at han skal lige hente sin bold. Og så er det så, at jeg kommer ind og skal vise dem, hvordan man leger med en fodbold. Det skal nok være sjovt. 1000 mennesker. Det er mange, men på den anden side, jeg har optrådt for mange flere, så jeg tror ikke, det bliver så stort et problem. Selvfølgelig er det mange mennesker, der mange spørger, jamen er du ikke nervøs? Jo, en lille smule er man vel altid, men når man har gjort det så mange gange, så bliver det ligesom at spille fodbold, hvis man kan sige det sådan. Hey, Jylland Raider! Så er jeg hjemme nede på mit gamle værelse, som jeg havde dengang jeg boede her i Jylland hos mine forældre. Lige nu skal jeg finde ud af, hvilken trøje jeg gerne vil optræde i. Jeg har den her, som jeg er på her, eller skal jeg tage Brise 11? Landsholdstrøjen. Ved hvad, det finder jeg lige ud af hen ad vejen. Jeg tænker, at jeg tager begge to med. Jeg synes lige, I skal se, hvad der står her på ryggen af den trøje. Nu har jeg lige taget den af. All you need is a ball. Så er den kommet på igen. Og ja, der stod all you need is a ball. Alt du behøver, det er et fodbold.
Og det synes jeg egentlig er en meget fed quote, hvis man kan sige det sådan. Det er noget, der kan motivere folk. For det eneste, du rent faktisk skal bruge for at blive bedre til fodbold, det er en fodbold. Husk på, folk nede i Afrika, de spiller i bare tær mange steder. De har ikke engang fodbold. Så hvis du har en fodbold, så er du altså heldig. Og du skal egentlig bare bruge en. Og det er ikke altid så vigtigt, om det er den bedste model. Man kan tilvende sig rigtig mange ting, så alle bolde kan nærmest bruges. Man kan vende sig til det hele. Hvis spiller du med en dårlig bold, og så lige pludselig får fat i en, der lige pludselig er bedre, jamen så vil du også bemærke, at du lige pludselig bliver meget bedre, fordi du har trænet måske med en dårligere bold. Det er måske også værd at tage med i det. Men husk det. Det eneste, du skal have, det er en bold og godt humør og elsk at spille fodbold. Træningen skal hænge sammen med, at du elsker at spille fodbold. Ikke? Husk det. I skal spille fodbold, fordi I kan lide det. Ikke fordi der er andre, der siger, I skal. Det er vigtigt. Så jeg kommer ud i det showet. Kan I høre det i baggrunden? Der er gang i den, der er rigtig mange mennesker derinde. Jeg står lige backstage nu, hvor jeg lige er i gang med at varme op. Jeg ved ikke helt, om jeg får noget film med på scenen, det tror jeg ikke. Men jeg skal ind på den store scene, der ligger herinde bagved lige om lidt. Den eneste grund til, at jeg er herinde nu, det er fordi der er lys. Backstage og lys. Jeg skal lige varme op, jeg kan jo ikke se noget. Jeg har jo ikke lagt rigtigt, hvis jeg ikke kan se noget, vel? Så er showet færdigt. Lige fået skrevet 500 autografer. Helt færdigt. Nu er det hjemme og sove. Så er det blevet morgen om søndagen, dagen efter mit show. Jeg er godt træt faktisk. Jeg kom rimelig sent hjem. Jeg sad og skrev autografer til klokken. Ja, det ved jeg, klokken blev 10:30, og så havde jeg lige en kvarters kørsel hjem. Så sent blev det heller ikke, men jeg var godt træt i hovedet og godt træt i kroppen. Og det blev altså ikke den her trøje, jeg optrådte i, så havde jeg ikke haft den på nu, for så havde den nok været lidt svedig. Det blev simpelthen min Brise landsholdstrøje, hvor jeg faktisk har nogle clips, som jeg ikke har vist før. På et tidspunkt, der lavede jeg en video, hvor jeg spillede landskamp mod Tyrkiet. Vi spillede 2 kampe, men jeg fik kun vist nogle highlights fra den første kamp. Men jeg har faktisk fået anden kamp. Så nu tænker jeg, at I får lige lov til at se lidt aktioner fra mig i en landskamp. Det er ikke fordi, I skal se særlig mange. I får bare lige et par aktioner at se, og så er det egentlig det. Efter showet i går, hvor jeg sad og skrev autografer, så fik jeg faktisk tildelt sådan nogle her, eller der var nogle af de unge, der havde lavet dem her til mig. Så Silje, tusind tak for det. Der står Siljes navn bagpå. Og så har jeg fået en her af en Søren Møller Eriksen. Tusind tak for det. Det var virkelig sødt af jer. De sidste par dage har været sådan helt håbløs med at skulle skyde video udenfor, fordi det har blæst sindssygt meget. Så det har været lidt svært at lave noget video udenfor, men jeg håber, at vejret i Danmark, det snart bliver bare en smule bedre, så vi hele tiden kan være udenfor og hele tiden lave noget fed video. Ikke? Vi skal have noget godt vejr. Huha, drenge og piger. Så fik jeg kørt i 2,5 timer tilbage til København, og nu er jeg så kommet hjem i lejligheden efter en hyggelig weekend i Jylland, hvor jeg var hjemme og besøgte min familie. Men selvfølgelig grunden til, at jeg rent faktisk tog hjem, det var fordi, jeg havde det job. Så normalt så prøver jeg at få det til at passe sammen. Så hvis jeg har et job, et show i Jylland, så prøver jeg at få det til at passe sammen, så jeg kan besøge min familie, så vi ligesom får det hele til at hænge sammen. Giver det mening? Så det skal ikke lyde som om, at det er fordi, jeg gider at besøge min familie. Jeg vil gerne besøge min familie, men det er klart, at det er altid nemmere, hvis det hænger sammen med, at jeg har et job i nærheden. Så kan vi ligesom gøre det der, og så kan jeg blive der en hel weekend, i stedet for at jeg måske bare er der en enkelt dag. Jeg har ikke lavet alt for meget video i Jylland. Jeg prøver selvfølgelig at slappe lidt af og få et lille break fra alle de ting, jeg laver. Jeg har virkelig, virkelig lavet mange videoer her på det seneste, så det var dejligt lige at få en weekend, hvor jeg ikke skulle lave så meget, og måske bare lige fokusere på at lave showet. Jeg håber selvfølgelig stadig, at jeg kunne lide videoen, og måske kunne se nogle lidt anderledes ting end normalt, hvor det bare er mig ude på banerne. Hvis I godt kan lide det, jamen så skal I bare glæde jer til de næste mange videoer, for nu er jeg tilbage i København, så skal jeg selvfølgelig lave en masse lækkert til jer. Jeg kan faktisk sige, det sted, hvor jeg optrådte, det vil sige inden den hal, der har spillet rigtig mange indendørsstævner, dengang jeg var en lille knægt, hvor jeg også har vundet en masse medaljer. Jeg kan huske, vi havde sådan en medalje med en pingvin på. Og det sted, der vandt jeg faktisk en kæmpe pokal på et tidspunkt. Jeg har faktisk et billede fra dengang, jeg var ung, hvor jeg vandt den her pokal. Prøv lige at se det her.
Men det var det, drenge og piger. Det var min tur til Jylland hjem og besøge mine forældre og få lavet showet foran omkring 1000 personer, sagde de, der var der. Det var ikke sådan, fordi jeg har stået og talt, at der var 1000. Det var noget, de sagde. Jeg håber selvfølgelig, I kunne lide videoen. Giv en gerne like. Tilføj mig på Snapchat. Følg mig på Instagram. Det kommer til at stå her over nede i beskrivelsen. Og ellers så ses vi bare i min næste video, hvor der kommer meget mere fodbold. Håber jeg. Vi ses.